Hej derude, og velkommen til panelet bedømmer, og tak fordi du har klikket ind på vores video, det er vi meget glade for. Denne video er en af vores i alt 37 videoer, hvor vi skal bedømme alle sangene fra dette års Eurovision Song Contest. Jeg hedder Daniel, jeg kommer fra goodeveningeurope.dk, og med mig i dag har jeg Michael og Zacharias fra Melodi Grand Prix Fans.dk, den officielle danske Melodi Grand Prix fanklub. Og hvis du har tunet ind og håbet på at se et smukt, gråskægget ansigt, der også plejer at sidde her, så er Simon fra Good Evening Europe desværre fraværende på grund af sygdom i dag, men vi satser på, at han kan støde til os igen på et senere tidspunkt. For uden det faste videopanel har vi også et panel i ryggen af Grand Prix-kyndige folk, som enten kommer fra Good Evening Europe eller fra Melodi Grand Prix Fans.dk, og dem får I på skærmen her. I dag der skal panelet bedømme den første sang i den første semifinal, det vil sige hende, der får lov til at åbne hele Eurovision 2023. Og vi lægger ud med et brag, kan jeg godt love jer. Vores norske venner bliver i år repræsenteret af Alessandra, som er en 20-årig norsk italiener, som nordmændene først lærte at kende, da hun stillede op i The Voice, hvor hun kom hele vejen videre til liveshowsene. Det var dog først, da hun stillede op i Melodi Grand Prix, at hun kunne kalde sig vinder, og det kunne hun med sangen Queen of Kings, som er en ægte power-pop-banger om kvindelig selvstændighed. Faktisk så tog Queen of Kings allerede turen op af hitlisterne, inden den havde vundet den norske finale. Allerede inden finalen havde den nemlig placeret sig som nummer 1 på Spotify's globale viral hitliste. Siden da er den blevet et rigtig stort hit på TikTok. Og det er altså et kæmpe hit lige for tiden, der åbner årets Eurovision. Du får en lille smagsprøve på det her. Det er årets norske bidrag, Alessandra med Queen of Kings. Michael, er Alessandra lige en queen for dig? Ja, det er hun egentlig, og den er faktisk vokset på mig, siden jeg så den i Norge. Jeg kunne meget godt lide den der, men jeg kan endnu bedre lide den nu. Jeg synes, der er en god opbygning i sangen, og jeg kan faktisk i det taget meget godt lide også den måde, den starter på, hvor det er sådan lidt, hvad hedder det, sådan lidt mystisk og sådan lidt, hvor man kan mærke, lige om lidt sker der et eller andet, og så kommer der ellers drøm på, og det kører der så igennem hele sangen. Jeg synes, den er meget i ørefaldende, hvis man kan sige det, og sådan, den er let at huske, og den sætter sig hurtigt hos en på en god måde. Og der er sådan lidt mindelse om noget Ruslana og noget Clara Hammarström og noget, men jeg synes faktisk næsten, at det er bedre udført, det her. Så jeg er egentlig meget positiv over for Norge. Jeg tror, at det kommer til at gå dem godt. Og det håber jeg også. Det kommer til at gå Norge godt, Zacharias. Er du enig i den analyse? Ja, det er jeg, og jeg vil sige, jeg håber det endnu mere, end jeg tror på det. Jeg synes, det er en genial sang, og jeg tror, den startede det norske Grand Prix i år, og jeg tænkte mig med det samme. Okay, der er et højt niveau igen i år, og jeg synes, jeg er med at få ret. Det var ikke min favorit i det norske, men jeg var yderst tilfreds med at den vandt, og fra dagen efter den vandt, der har jeg bare haft den på hjernen, og især stykket med nogle italienske ord i starten, synes jeg bare er så fedt. Så jeg elsker Alessandra, den regina, og håber virkelig, Norge kommer højt igen i år. Jeg er helt enig med jer. For mig, der ligger vi simpelthen ud med årets vinder. Da Alessandra var fra den første sang, jeg lyttede til i den norske udvælgelse, og det var min favorit lige fra starten, og jeg er simpelthen også glad for, at den endte med at vinde. Jeg synes, det er en rigtig god popsang. Den er skruet rigtig godt sammen. Håndværket er rigtig godt, men for mig er der bare én ting, der lige løfter den et par niveauer over den gængse gode popsang. Og det er Alessandra. Jeg synes, hun er fantastisk. Hun synger godt. Hun er en enormt dygtig performer. Man kan virkelig mærke, at hun nyder at stå på den scene. Og så synes jeg virkelig, at hendes personlighed skinner så meget igennem. Både når hun står på scenen og performer, men også altså bag scenen. Jeg tror, at pressen og fansene, der tager til Liverpool, kommer til at have en fest med hende her. Altså, jeg har ikke talt på, hvor mange gange jeg har set det her fuldstændig fantastiske klip, hvor hun vinder og nærmest ikke kan kravle op på scenen og ender med faktisk at sidde ned og skulle holde sin sejrstale.
Og så vil jeg anbefale alle at følge hende på de sociale medier, fordi hun lægger alt muligt op fra rejsen mod Eurovision. Hun er enormt sjov, hun er et fantastisk bekendtskab, og hun er en gave til Eurovision. Og som jeg startede med at sige, for mig, så er det årets vinder. Der er simpelthen der er ikke nogen, der kommer i nærheden af hende. Det virker som om, at i hvert fald videopanelet er forholdsvis tilfredse med den norske sang. Michael, skal vi ikke starte med dig? Hvor mange point har du valgt at give til Alessandra? Jeg tror, jeg har givet den 2 mindre, end du har. Jeg har givet den 10 point. 10 point fra Michael. Zacharias, kan du følge med der? Jeg kan slå det, for jeg håber på en norsk top 5. Ikke en vinder, men top 5, og 12 point giver jeg. Jamen, så kan jeg endda slå det, for jeg håber på en norsk vinder. Altså, det er 100% 12 point. De klareste 12 point, jeg kommer til at give i år. Det var altså vores bedømmelse af Queen of Kings. Resten af panelets karakterer får du på skærmen her. Vi kan se, at det spænder helt fra 1 til 12 point, så vi er kommet godt i gang med et godt splittet panel allerede. De fleste er dog overvejende positive, og derfor lander Alessandra fra vores 14 karakterer på flotte 130 point. I morgen kan du se endnu et afsnit af panelet bedømmer, og så kan du se, om vi er lige så positive over for de andre sange i årets Eurovision-felt. Vi håber, du vil kigge med. Indtil da. Moin.